Sikkerhed for os i Skywork er utrolig vigtig. Vi kører sikkerhed på et meget højt plan, ligesom man gør inden for erhvervsklatring. Erhvervsklatringens principper er ligesom bygget op om, at alle kommer sikkert hjem fra et stykke arbejde. Der er ikke så meget forskel fra vores erhverv til andres erhverv. Vores erhverv ser måske lidt mere ekstrem ud, men sikkerheden er ekstremt høj. Det betyder, at et job, inden det overhovedet kan gå i gang, bliver set på fra alle mulige vinkler, og man tænker alle scenarier igennem. Det vil sige, at man har lavet en plan for, hvordan arbejdet udføres mest sikkert, og hvordan får man folk ned i en given ulykkessituation. Og så går vi ind og laver en toolbox talk. Det er noget, man laver hver evig eneste morgen, hvor man snakker opgaven igennem. Og det begynder lige så stille at blive mere udbredt på byggepladserne herhjemme. Det er simpelthen for at eliminere alle de her småfejl, som sker rigtig tit. Der laves en separat metodebeskrivelse af et stykke arbejde, der laves en separat redningsplan. Og det er, der bliver holdt et møde hver morgen på en plads, sådan at alle involverede kender sin plads i et givet scenarie, der nu skal udfolde sig. Så jo, sikkerhed det er alt i vores virksomhed.